Hej, jeg hedder Pelle. Jeg går på Ribe Gymnasium, og der er et skiselskab, som har skrevet til mig og har tilbudt mig, at hvis jeg udbyder nogle rejser via deres selskab, så kan jeg selv få min rejse med noget gratis. Og det synes jeg, at det er mega fedt, fordi jeg er en rimelig populær fyr på gymnasiet, så det kunne være meget fedt. Og alle de andre, de synes jeg er meget sejt, så de lytter til mig. Jeg har en bror, som læser jura, og som siger, at det må man ikke. Men jeg vil gerne vide, hvorfor. Jamen, det må du altså ikke, fordi det strider imod markedsføringsloven, paragraf 1, der er det dårlige markedsføringsskik. Ja, og derudover så strider det også mod paragraf 8, som er markedsføring af anvendelse af rusmidler til mindreårige. Ja, okay. Så det må du også ikke. Så det må jeg ikke. Så jeg havde lyst fået den her mega fed idé med, at jeg har den morgensamling på gymnasiet der, så vil jeg stille op og så vise filmen fra sidste års skitur, hvor vi bare gav den gas og blev op på bordene og drikkes pisse stive og sådan noget, og så kunne det ikke være en fed reklame for alle de unge? Nej, fordi igen så overskrider det paragraf 8, fordi du opfordrer unge umyndige til at indtage rusmidler. Så fordi de er mindreårige, så må jeg ikke, når de ikke er myndige? Nej, det må du ikke. Nej, okay. Det er mod markedsføringsloven. Ja, okay. Så mig og en af mine venner har tænkt over at lave en film, en reklamefilm, som minder lidt om den der kultblade for et eller andet side med hvor man så fra et barns vinkel, at hun var stiv og sparket til en hel masse mennesker. Vi ville så gøre det lidt af det, men selvfølgelig ikke det samme, fordi det må man jo ikke. Hvor vi så havde en pige på cirka 12 år, som ville blive fuld, og så gå rundt og smøre en hel masse ting, og så får hun den her gode påvirkning af de her energidrik. Kunne det ikke være en fed idé? Men igen, så er det jo et voldsomt brud på paragraf 8 i markedsføringsloven. Især her nu, hvor du vil anvende en ung, som skal forestille sig at være beruset. Nå, ja, okay. Pis. Så det er nogle ret dårlige idéer, du har fået, desværre. Så jeg har været ret uheldig.